Og for mig, der er køreglæde, at jeg bliver udfordret. Der er køreglæde, at bilen er sådan lidt, ja ja, champ, gør hvad du tror, du kan det hele. Men du skal ikke regne med, at jeg nødvendigvis får dig til at ligne en superhelt. Kan I se, jeg koncentrerer mig? Jeg elsker det her. Jeg har været motorjournalist siden 2003, og noget af det, jeg husker, som var allersjovest fra starten af min karriere, det var de første Skoda RS-modeller, ikke? Altså, Skodaer, som på det tidspunkt stadig var lidt et mærke på vej op, men som havde det der gyldne lille RS-logo på, som betød, at de var hysterisk, sjove, potente og alt andet, end hvad man på daværende tidspunkt forbandt med en Skoda. Og jeg er taget til Tjekkiet, en eller anden lille ligegyldig landsby. Den er ikke ligegyldig, for den bor der selvfølgelig, men ikke en by, som jeg kommer til at have nogen langvarig relation til, på grænsen til Tyskland. Og, og jeg er faktisk taget ned, fordi jeg var lidt bekymret. For det, der er med Skoda RS, det er de seneste par RS-modeller, jeg har kørt. Det har været Skoda Octavia, plug-in hybrid, RS. De har ikke gjort mig særlig glad. De har ikke gjort mig særlig imponeret. De har ikke fået de samme safter, som de der første RS-modeller fik til at flyde hos mig. De har været lidt forsigtige, de har ikke... Jamen, I kan prøve at se med her. Det her, det var ligesom indtrykket, da jeg kørte de to modeller. Den her. Amen. Det er som om den gønne rammer en resonans, hvor man bare... Det giver en lille smule hovedpine, den der lyd. Nu går jeg væk. Og ligesom den der stemmeføring også giver mig hovedpine. Slår man over i komfort, og kører normalt, så kører vi helt stille og roligt og nyder vores RS, mens vi glemmer, at det egentlig er en RS. Så Skoda er i søde lige at vinkle en 2 liter turbomotor ned i et Octavia-kosseri, og så kalde den RS S eller et eller andet funky, og så giver os lige en performancebil, som rent faktisk vil være performancebil, og ikke prøver at være sådan en økotrol forklædt i køredragt. Det synes jeg ikke. Det fungerer ikke for mig. Så har Skoda tabt deres mojo? Kan Skoda ikke finde ud af at lave underholdende biler længere? Er de bare begyndt at bruge RS-logoet for at sælge biler, og ikke for at lave biler, som for sådan nogen som mig, til at smile og grine på samme måde, som jeg gjorde i nullerne? For lige at finde ud af, om de der overgivede nuller, smil og grineseancer rent faktisk var retfærdiggjorte, så har jeg lånt en Skoda Octavia RS anden generation. Det er bilen, jeg sidder i nu. Vi snakker 200 hestekræfter, hvilket var vildt tilbage i nullerne. 0-100 på 7,3 sekunder og en topfart på over 200 km i timen. Det var tal, man kun kunne drømme om tilbage i 90'erne i en Skoda. Og nu har Skoda altså givet mig den her bil. Og jeg må bare sige, den hidkalder det samme slags smil, som den gjorde dengang. Den er lidt grovkornet. Lidt sådan... Ja, den er ikke overdrevet raffineret, men RS har aldrig været synonymt med raffinement. RS har handlet om motorsport, har handlet om at lave biler, som kunne dybest set klistre brede smil på dine ansigter. De har været for biler, hvad vodka Red Bull har været for drinks. Altså ikke en drink, du skal sidde og nyde på en raffineret bar, men noget, du bare tager hurtigt for at få effekt. Og op. Ah, men altså! Min påstand er, at den her 15 år gamle RS-model, den er hysterisk meget sjovere end en plug-in hybrid RS eller en Skoda Enyaq RS. Jeg skal lige sige, at den her video, den er lavet i samarbejde med Nordisk Dæk Import, NDI. Og lad os lige tage et kig på vinterdæk, for det er ved at være sæson. Inden vi lige kommer tilbage til historien om Skoda RS, så hygger jeg mig lige her på de små tjekkiske veje, imens I lige bliver lidt klogere på vinterdæk. For vejgreb er vigtigt. Så nu har vi kurven herhenne. Slidte dæk. 50 km i timen. Vådt føre. Lad os se, hvordan det går. Kommer hen. Drejer. Og bilen fortsætter bare lige ud ind til den tørre asfalt. Og så fik den greb. Den understyrer helt vildt.
Så sidder vi i den grå Mustang. Nye vinterdæk. 50 km i timen. Rundt i kurven. Og ja, jeg mister vejgrebet bagind, men forhjulene har stadigvæk fat. Den drejer ind. Jeg kommer rundt i kurven, i stedet for nærmest at havne ude i hækken. De der vinterdæk, ikke? Det er en djævelens god idé. Det specifikke dæk er fra Hankooks Winter Icept serie, der har vundet masser af priser, og som især har fokus på godt vejgreb og bremseevne i vinterføre. Jeg har stadigvæk, og ja, vejgreb er vigtigt. Jeg tror, den her har nogle gode sutter på, fordi den står altså ret godt fast. Og selvom 7,3 sekunder fra 0 til 100, det er jo langsommere end selv den fladeste elbil i 2022 kan gøre det, så er der noget drama over måden, den her bil kører på, som man bare ikke oplever i en moderne Skoda Enyaq Coupé RS. For den har nok 299 hestekræfter. Den er nok hurtigere fra 0 til 100. Men det er ikke det samme. Det er ikke det samme drama. Det er ikke det samme. Den taler ikke til dig på samme måde. Den er ikke lige så. Du skal ikke på samme måde wrestle med bilen. Jeg føler jo her, at det er mig og bilen, der sammen kæmper en kamp. Både sammen mod vejen og omgivelserne, men også lidt mod hinanden. Fordi hey, kan du tage det sving, det giver, eller skal den lige have en mere? Eller hvorledes gør vi det? Også hey, det her, der tror jeg nok lige, så var nok til at tillade nu hurtig nedgearing. Og der er skifterpæler bag rattet, selvom vi snakker om bil fra nullerne. Så er det ikke det samme som en moderne RS'er. Desværre. Men det store spørgsmål er, som sagt, har de fuldstændigt tabt sutten? Skal man ud og have fat i sådan en youngtimer her, hvis man må hellere køre pænt igennem den her lille tjekkiske landsby? Har de fuldstændigt tabt sutten? Skal man ud og smide 80.000 kroner for en gammel RS'er, som formodentlig vil være fuldstændig gennemsmadret, fordi der er et par friske, apropos vodka Red Bull, drikkende typer, der har ejet den siden den kom frem, og dermed er det ikke en bil, der leverer særlig meget køreglæde længere. Er det det, man skal, hvis man skal opleve en Skoda med et RS-logo, der giver køreglæde? Jeg tror, jeg har svaret, og det venter hjemme på parkeringspladsen. Men inden da, så kan vi da lige dvæle lidt ved RS-historien, for det er faktisk meget interessant. Skoda begyndte at putte RS-logoer på deres bil helt tilbage fra 1974. Det vil sige, at dengang var det rally. Det var der, RS-brandet opstod på den, der hed RS200, som var en klassisk hæk-motoriseret Skoda fra den periode. Coupé, naturligvis, som dominerede den globale rally-scene, og senere kom RS200, som vandt Monte Carlo Rally og fik tilnavnet den østeuropæiske Porsche 911, eller bare the 911 of the East. Og det var ikke en Porsche 911, men den havde hækmotor, den havde bagtrækker, jeg tror faktisk også, den var luftkølet. Det var så også, hvad de havde til fælles. Det er fede, mand. Okay, det er altså. Det er sgu altså en køremaskine, det her, selvom den i situationstegn kun har 200 hestekræfter. Skal det være sjovt i Skoda-land, så er det den her, vi skal ud og køre i. Og så tænker du nok, hey Henrik, du har lige sagt til os, at den der Octavia plug-in hybrid med 245 hestekræfter, den er dødssyg. Og det var også det videoklippet fra Jakob Dalby, som min testkørsel viste. Ja, den var dødssyg, men det her, det er ikke en plug-in hybrid. Det her, det er en god gammeldags benzinmotoriseret 245 hestekræfters Octavia RS. Så er der nogen, der skal kunne klare at løfte den her arv fra det gule lyn, så bør det være den her. Inden vi går ombord i den, så skal vi lige kigge på denne her over, fordi til dem af jer, der er lidt i tvivl om, hvad fanden jeg ævlede om, når jeg talte om Østblokkens 911, så var det altså denne her rallybil. Prøv lige en gang at se, hvor fuldstændig vanvittig fed den er. Helt ærligt, det kunne man godt, ikke? I kan godt genkende 70'er Skoda inden under. Den her, den er blevet voldsomt rally-modificeret. Og Skoda er stadigvæk ivrige deltagere i rally med den her nye Fabia rallybil over bagved. Men det skal ikke handle om rallybiler, det skal handle om de biler, vi som danskere kan købe på gaden. Og lad os se, om de har mistet deres mojo, eller om de rent faktisk kan lave en underholdende bil. Vi starter lige med at kigge, og det er nemlig ikke bare farven, der underholdende. Vi starter lige med indeni, for I ved, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet en med en god
gammeldags gearstang. Det her er altså en manuel 245 hestekræfters Skoda Octavia RS uden nogen som helst form for elektrificering. Det lyder lidt old school, men som min madtestende YouTube-kollega, hvis navn jeg har glemt, altid siger, så er det noget i retning af, at lad os se, hvad den kan. Lige under 7.000 omdrejningsminutter, der sidder omdrejningsbegrænser. 0-100 er klaret på omkring 6,6 sekunder. Det vil sige, at den er ikke engang et sekund hurtigere end dens makker fra nullerne. Men det har noget at gøre med, at selvom motoren er blevet meget mere potent, så er vægten stukket af. Moderne biler vejer bare mere, og Octavia er også blevet en større bil. Men altså, den kan noget. Det er alligevel utroligt så hurtigt, som jeg indhentede den der igen. I bliver næsten nødt til at... Nej, det gør jeg ikke. Men der kører altså sådan en Toyota foran mig, men jeg skal dreje til venstre lige om et øjeblik, og så skulle der være god sandsynlighed for, at jeg igen kunne få lov til at lege lidt. Ligesom sin forgænger fra nullerne, så er den her bil forhjulstrukken. Og man kan sige, skulle man bede om firehjulstræk? Måske, men faktisk ikke, fordi selvom den er forhjulstrukken, så står den altså ret godt fast. Se, smider måske lige hjulene spinde to gange hurtigt med et hurtigt gearskift, men den står sgu jeg synes den står rigeligt fint fast. Og igen, det er en af de ting, der gør, at det er dig, der bliver stillet krav til, når du kører bilen. Ja, når man lige har ekspederet en Avensis Verso, så kommer man op bag i en Skoda Octavia TDI, og det ligner ovenikøbet den gamle 1,9'er. Og det er det, der er, når man kører i Tjekkiet. Jeg må egentlig godt køre frisk til. De er rimelig sådan frie omkring. De har en anden... De er ikke så østerbrusk militante omkring frisk kørsel og lidt motorstøj her på de her kanter, som man er på, ja, Østerbro. Men man kommer bare tit op bag ved en ikke særlig offentligt kørende, så drejede han, så kan jeg få lov igen. Nej, men det, at den ikke har fjolstræk, gør jo, at jeg er mere udfordret, så jeg skal tænke mig mere om, jeg skal være mere på bolden, når jeg tager en svingkombination, for ikke at skøjte ud i en tjekkisk pløjmark. Og det er det, der for mig er køreglæde. Det er, når biler engagerer dig, når biler ligesom leger med, der er man også lidt mod dig. Altså når jeg tager og flytter en brik på skakbrættet her, så kører jeg den tredje gear, jeg kender ikke helt svinget. Der kommer lige en Berlingo, jeg skal lige være lidt varsom. Hvad så? Hvad kan jeg så? Hvad kan den? Hvor står den fast? Et skarpt sving. Okay, vi kører ned. Der kommer en Audi ned i anden gear. Så er det mig og bilen, der sammen spiller spillet. Ikke? Det er fedt, når, at det ikke er at bilen, der bare kører selv. Og havde jeg kørt den her vej på en Enyaq RS, så havde jeg ikke skulle skifte gear, så havde jeg ikke på samme måde skulle være så koncentreret. Så havde når fjolstræk, så havde vejgrebet været garanteret. Så havde jeg siddet og kigget ind i kameraet, i stedet for at sidde og kigge stift og intenst ud på vejen. Og for mig, der er køreglæde, at jeg blev udfordret. Der er køreglæde, at bilen er sådan lidt, ja, champ, gør hvad du tror, du kan det hele. Men du skal ikke regne med, at jeg nødvendigvis får dig til at ligne en superhelt. Jo, hvis du spiller mig rigtigt, så kan vi sammen ligne en superhelt. Du, så kan vi være Batman og Robin, men en elektrisk performancebil som Enyaq RS, den er bare Superman, og det er mestendels uden du overhovedet behøver at overveje at skifte fra Ken Clark uniformen til den blå spandex dragt med de røde underbukser. Hvorfor skal superhelte altid have grimme underbukser udenpå? Det er en helt anden diskussion, som ikke noget med biler at gøre. Faktum er bare, at jeg synes faktisk, at den her bil er sjov. Jeg synes faktisk, den er underholdende. Det, der lige er med det, er, at når du går ind på det danske modelprogram, så skal du have monoklen helt ind i øjenhulen, og så kan du alligevel ikke finde den. For du går ind og kigger, så tænker du, hov, jeg kan da ikke se, at der er en Skoda Octavia RS med manuel gear. Men det bliver altså produceret. Og jeg tør ikke love dig, at du kan vride armen om på ryggen af din lokale Skoda pusher og få ham til at bestille den hjem. Men nu ved du, den findes, så du kan om ikke andet vente et halvt års tid, og så kan du tage til Tyskland og se, om ikke du kan finde en, der er lettere brugt dernede. Fordi i Tyskland, der er hver femte solgte Skoda Octavia en RS'er. Preusserne skal bare bede om RS-power.
Og når de skriver, at det er hver fjerde, så formoder jeg, at der er rimelig mange med almindelig benzinmotor, og som ikke har plug-in hybrid drivlinjen, fordi det er mest en del bare i Danmark, at den ser attraktiv ud. Man kan vente om at sige, okay, men skulle jeg så betale mere for en Skoda Octavia RS? Og fordi det ikke er en plug-in hybrid, så får den ikke afgiftsfordelen, så koster den væsentligt mere. Den bliver dyrere for mig at køre i, for jeg kan ikke lade den op på et tidspunkt, når elpriserne falder igen, for det må de næsten gøre. Men hvis du sidder og har de overvejelser, hvis du sidder og overvejer at købe din RS ud fra, hvad der er billigst og hvad der er dyrest, så har du mistet pointen med en RS'er, så skal du slet ikke have en RS'er. Så skal du bare have en almindelig plug-in hybrid eller en almindelig bagstrukken Skoda Enyaq 204 hestekræfter. Men hvis du... Man lander lidt på speederen, og så letter den en lille bit smule det inderste baghjul. Jeg kan altså godt lide det her. Og jeg kan huske lige på, det her det er altså en familiestationcar. Det er en bil med bagsædeplads nok til, at Svend Auken, må han hvile i fred, kunne sidde deromme med korslagte ben. Det er altså vildt det her. Nå, konklusionen er, kort sagt, Skoda har ikke mistet deres mojo. Skoda kan stadigvæk finde ud af at lave hysterisk underholdende biler. Man skal bare lige grave sig lidt ned i modelprogrammet, og så skal man nok tælle... Kan I se, jeg koncentrerer mig? Jeg elsker det her. Hvad der sker i fremtiden er dog uvist, for lad os bare være ærlige. De kommer ikke, der er en grund til, at de ikke har brugt særlig meget ud af at sælge den her bil i Danmark. Den er tæt på usælgelig, fordi plug-in-hybriden er meget billigere på papiret, så man kører lidt så hurtigt. Den giver bare ikke samme køreglæde. Fremtiden vil formodentlig byde på flere elektriske og plug-in-hybrid performancebiler fra Skoda. Det jeg bare kan håbe på er, nu ved jeg, at de stadigvæk kan lave underholdende biler. Jeg ved også, at det kan lade sig gøre at lave underholdende elbiler. Så det eneste, vi mangler nu, det er, at de her folk fra rallyafdelingen, de sidder og tager en alvorlig snak med de folk over i elbilsafdelingen. Og så får de om ikke andet lagt et køreprogram ind i den Enyaq eller en af deres kommende elbiler, hvor der er lidt mere fokus på underholdning og spas, end bare på at levere uendeligt meget vejgreb. Og så kunne det også være meget fedt, hvis der kom en Skoda Performance elbil, som ikke var en SUV, fordi lad os bare være ærlige, SUV'er og performance rimer ikke nødvendigvis pisse godt på hinanden. Og tak til Nordic Dick Import, NDI, Hancock Vinterdæk for at have sponsoreret denne her video fra grænselandet mellem Tjekkiet og